Jamen, vi står her i et fuldmuret parcelhus, som er muret i kalkmørtel, hvor vi også filter i kalkmørtel, og igen maler med kalkmaling, så det hele kan ånde. Jamen, så vi kan se, hvor vi kasserer facadesten i bagmuren, så de ikke går til spil, og det er et rigtig godt produkt til, og det skal filtres det hele, eller vandskures. Så det er en rigtig god måde at få brugt dem på. Og udvendigt er det muret i en gul facadesten, også igen i kalkmørtel. Vi bruger kalkmørtel til at filtre med, fordi vi ligesom, altså for ikke at ødelægge den strukturen i det vi har muret i kalkmørtel, så er vi nødt til at fortsætte, for ikke at, altså hvis vi kan godt filtre et cementholdigt produkt nu, og så male med plastikmaling, men så har du ikke åndbarheden mere, så kan huset ikke ånde mere. Så derfor fortsætter vi med kalkmørtel hele vejen igennem, og også afslutter med at male med kalkmaling. Helt gammeldags pulverkalk. Og så igen, at senere hen, en gang når det skal skilles af huset, så kan man nemmere rense stenene og genbruge dem. Jamen altså, vi var inde med, vi havde træ-alu-vinduer med til at starte med, men så foreslog jeg, vinduer fra Skøns Bygningssnedkeri, som er en, der ligger her ved Ørbæk på Fyn. Så der ligger for mig transport indenover, og så er det rent råtræsvinduer. I forhold til bæredygtighed og den grønne omstilling, der vil vi egentlig rigtig gerne, at vi gør alt det vi kan. Men lige så snart der er økonomi i det, så skal vi have kunden med ind over, og det er egentlig ønsket fra, at det er kunden, at vi skal have til at ønske det, så vil vi rigtig gerne lave det. Også igen, det giver god mening med det gamle håndværk, der egentlig kommer lidt ind igen med bæredygtigheden, men det bliver dyrere. Ja. Så derfor kan vi ikke som håndværksmestre komme med det hele. Vi skal have noget, altså kunden skal ønske det, og vi betaler lidt for det.